Det her er en øvelse, der handler om det at have et personligt rum. Det vil være en slags visualiseringsøvelse omkring det at have en boble. Men start med lige at lande. Så land her på stolen i rummet. Giv din krop lov til at følge med. Giv dig selv lov til at følge med. Og hvis ok for dig, så lukker du øjnene, eller også kigger du frem foran dig, uden rigtig at se på noget. Det der med at vende blikket lidt indad. Giv dig selv opmærksomhed. Og så prøv nu at forestille dig, at der rundt om dig, der er der en boble. Den er i den afstand, så du vil kunne røre med den med dine fingerspidser, hvis nu du rækker din arm ud. Hvis du vil, så prøver du bare at gøre det, men det er i den afstand. Så den er et stykke væk fra dig. Men til gengæld så er den hele vejen rundt om dig. Så den er både bag ved dig og foran dig. Den er under dig og over dig. Hele vejen. Og hvis nu du kunne forestille dig, at den var i et helt særligt materiale, hvad for et materiale vil så være rart for dig, at den var i lige nu? Den kan være lavet af noget lysende materiale, sten, metal, eller det kunne være nogle planter, der voksede op. Måske sådan en stor tyggegummiboble, eller en sæbeboble. Prøv at forestille dig, hvad for et materiale, der vil være rart for din krop lige nu. Rundt om dig. Så kan du også prøve at tænke over, hvis nu den havde en farve. Hvad for en farve har din boble så? Og når du både har fundet et materiale til din boble og en farve, så prøv at give dig lidt tid til at sidde inde i din boble. Og læg mærke til, hvad din krop siger til at være her inde i boblen. Hvad mærker du i kroppen lige nu? Det kan være, at du bliver lidt mere tung i kroppen. Eller lidt mere let. Det kan være, at du føler dig lidt mere rolig eller lidt mere urolig. Og det kan også være, at du mærker noget helt andet. Og så er det sådan, at du også kan designe, hvordan der er inde i din boble. Hvad kunne du godt tænke dig, der var inde i din boble? Måske var det sådan duften af frisk havluft. Eller at du faktisk lå i noget varmt vand og lå der og flød rundt. Det kan også være en masse bløde dyner, eller nogle små søde kyllinger, eller noget helt andet, som din krop ville synes var dejligt, og den ville blive lidt næret af, eller støttet af, eller hjulpet af lige nu. Altså noget din krop har brug for, noget du har brug for lige nu. Hvad skal der være inde i din boble, hvis der skal være noget? Og mens du sidder her i din boble, så kan det også være, at du lige pludselig synes, at den faktisk skal ændre sig. Hvis du godt bare kunne tænke dig at bygge den lidt om, så er det også en mulighed. Det er dig, der bestemmer. Så prøv nu
Igen at prøve at lægge mærke til, hvordan og hvad du mærker i kroppen, når du er inde i din boble, som er lige præcis som du gerne vil have, og synes du har brug for lige nu. Måske mærke, hvordan er dit åndedræt? Hvordan er dine skuldre lige nu? Hvordan er der i din mave? Og hvordan har dine arme og ben det? Det kan også være, at du lægger mærke til nogle stemninger inde i dig. Måske nogle følelser eller nogle tanker. Måske kommer der billeder, eller du forestiller dig noget, eller kommer i tanker om noget. Bare giv dig selv lov til at sidde med den her oplevelse, eller det der måtte komme, hvis der kommer noget. For det her, det er dit rum, og det er dig, der bestemmer. Så husk, den her boble, den er der altid rundt om dig. Og det er dig, der bestemmer, hvordan den er, hvad den er lavet af, om der skal være noget inde i den. Det er dit helt eget rum. Dit personlige rum.